Vi skal nu ved efter en trommestemme til denne melodi. Jeg går op i nodesystem, vælger opsætning og tilføjer et instrument. Neutrale stemmer, trommestemme, OK. Jeg skal have trommekanal, og jeg skal lige have den rigtige trommenøgle. Så er det gør plads til trommestemmen. Det næste er, at jeg finder den trommestemme, jeg gerne vil bruge. Så siger jeg vedhæft, primusfil, og går ind på min computer og finder en funky trommestemme. Den er her. Jeg kan se, at jeg har en helt nodefyldt af trommer her. Den markerer jeg fra start til slut. Og trykker C for at kopiere. Nu vil jeg gå tilbage til min melodi. Jeg vil til skifte mellem trommer og melodi her. Jeg går tilbage til melodien og kigger der, hvordan skal indsættes. Nu er der kommet trommer under min melodi. Jeg går lige tilbage til den trommestemme, jeg havde. Og trykker Escape for at fortælle, at det skal ikke være markeret mere. Når jeg nu afspiller, skulle jeg gerne høre melodien.